Der findes så mange små dimser og hjælperedskaber til at lave nogle sjove ting. Og en af dem skal vi prøve nu. Det er en pongpongmaker. Og denne her, det er den fra Clover, som er det, der erstatter de gamle papskiver, som vi måske kan huske fra barn af, hvor vi sad og viklede garnet ind og ud imellem papskiver. Denne her er lavet på en smart måde, så det er nemt at komme til. Den kan simpelthen åbnes op sådan her i to halvdele. Og så skal vi simpelthen vikle garnet her omkring. Og i dag kunne jeg tænke mig at lave en meleret pompon, så jeg har valgt to garnfarver, der sådan ligger tone i tone. Jeg starter med at sætte garnet lige ind imellem de to skiver, trækker lidt til, og så er det ellers bare at få viklet rundt her i halvbuen. Helt tæt, og man kan godt køre nogle gange frem og tilbage. Og den skal fyldes godt op. De her pongpongmakers, de findes i mange forskellige størrelser, helt ned fra 20 mm, så nogle helt små, fine, runde kugler, og op til omkring 11 cm i diameter, så det kan blive nogle flotte, store, buskede pongponger. På den måde starter jeg her med at fylde den første side op og gentager det samme herover i den anden side. Og når jeg har nok garn på, så klipper jeg simpelthen bare tråd inden af. Og fortsætter i den anden side. Sådan, så kører det derud af igen. Så har jeg fået fyldt begge sider op her, og så lukker jeg dem så ind på denne måde. Og så er jeg så klar til at klippe op. Den rille, der var her hen igennem, der lader jeg saksen følge. Så det er vigtigt med en god saks. Og jeg kan simpelthen mase saksen ned i den rille, der er i skabelonen. Det var den ene side. Sådan der. Så har jeg fået klippet op hele vejen rundt. Og så er jeg så klar til at tøjre min pongpong. Jeg tager her et stykke garn. Og så lægger jeg det dobbelt, og så skal jeg lægge det rundt om rillen her. Lægger simpelthen garnet ind i rillen. Sådan her. Og så skal jeg lige sikre det med to knuder. Stram rigtig godt til. Og derfor er det godt, at man bruger dobbeltgarn, fordi i uldgarn vil man nemt kunne komme til at rykke garnet over, hvis det kun var i enkelt. Sådan her strammer den næste knude rigtig godt til. Så har jeg fået styr på midten af min pompon. Og nu kan jeg så skille det med. Lige så forsigtigt trækker jeg det fra hinanden. Sådan her. Og det samme her med den anden side. Jeg holder lige godt fast om kernen her i midten af pongpongen. Sådan. Og så har jeg en fin meleret pongpong. Jeg sidder lige og tænker på, at det kunne være sjovt at lægge noget sølv eller guld metalgarn ind og give nogle effekter. Der kan simpelthen laves mange sjove
Min start- og sluttråd kan godt lige have lidt ekstra længde i forhold til, så den bliver lige stusset til. Og man kan også afslutningsvis lige give den en dampning, enten med strygejern eller simpelthen holde den hen over et dampbad, så vil ulden fyldes flot ud. Så en fin måde at få lavet så fine, flotte, runde pomponer. God fornøjelse med projektet.